lære Emily og hendes sport at kende, og så skal vi på en eller anden måde få noget karate ind i hendes ret, som vi skal opfinde her i køkkenbussen. Så nu er det bare derudad, så vi ikke kommer for sent. Jeg hedder Gorm Visving, og jeg er kok. Og jeg elsker at lave mad. Jeg vil være med til at lave den første generation af unge mennesker, som er bedre til at lave mad, end deres forældre er. Jeg vil ud og møde nogle cool unge mennesker og finde ud af, hvad de brænder for. Og så skal vi opfinde 100% deres ret. Så i dag er det Horsens. Jeg håber egentlig, Emily har noget dialekt. Jeg synes, det er så sjovt med dialekter. Det er helt vildt fedt. Så, men jeg tror, det må være lige her et sted. Jeg sidder og venter på Gorm. I dag der skal vi ind og træne karate, og så i morgen der skal vi lave min 100% egen ret og se, hvordan vi får karate ind i det. Jeg glæder mig til at se, hvordan det går for det første, og se, om han gør, som han skal, og om han kan gøre det rigtigt. Jeg har cirka gået til karate i 5,5 år, og så har jeg fået første kiv, som er det sidste brune bælte, og så næste gang så kommer sort. Så tror jeg, der har vi karateklubben. Hej. Det må være en jysk karatekid. Jeps. Hej, jeg hedder Gorm. Emily. Hej Emily, godt at møde dig. Jamen, vi skal lave noget med karate. Ja. Altså, jeg ved ingenting om karate. Nej. Overhovedet. Er du farlig eller sådan noget? Nej, man må kun bruge karate til selvforsvar, så. Ej, hvor sejt. Så hvis nogen angriber os, så er du lige sådan, så redder du mig. Ja. Sejt. Nå, men i morgen skal vi opfinde 100% din radio. Ja, en karateret. En karateret? Ja, det lyder mig ikke. Det er faktisk et fedt ord. Ja. Yes, det skal vi huske at bruge mere, tror jeg. Ja. Nå, men det skal altså være herinde i bussen. Ja. Sådan der. Hop ind. Okay. Ja, ikke også? Ja. Det var fedt, ikke? Jo. Det er altså, vi skal lave mad i morgen. Ja. Og opfinde 100% din ret herinde. Ja. Din livretter, Emily. Hvad er det? Min livret, det er ris, jeg steger på panden med gurkemeje, kaj og sådan nogle æg, der er blandet op i. Ja. Okay, så sådan noget fried rice med en masse krydderier, det er du ikke bange for. Dødsretter, hvad kan du ikke lide? Jeg kan ikke lide fars. Fars? Peberfrugter, svampe og løg. Svampe, peberfrugter, svampe og løg. Okay, ikke fars? Nej. Ikke sådan en god lasagne eller en spaghetti bolognese? Det smager ikke godt. Gang for et eller? Nej. Er du sådan lidt kræsen? Ja. Eller? Ja, jeg er meget kræsen. Okay, vi skal jo have noget karate ind i retten. Jeps. Fordi du elsker jo karate. Ja. Så det vil sige, at jeg skal jo træne noget karate. Jeg glæder mig helt vildt, men kan jeg træne det her? Nej. Man træner i en gi, som ligner lidt en pyjamas. Der er fedt. Jeg elsker pyjamas. Det er vildt hyggeligt tøj. Vil du ikke bare vise mig rundt, og så finder vi en gi, og så uddeler du nogle øretæver eller andet på et tidspunkt. Så. Ja. Ej, hvor fedt. Ja. Skal jeg skoene af? Nå, undskyld. Ja. Nå, ja, det er ligesom, at jeg er hjemme hos farmor. Faktisk min kæreste, sådan, du tager skoen af, inden du går indenfor. Ja. Godt. Hej. Hej. Der er mange. Ja. Og der er træningsbanen. Det hedder en dojo. En dojo? Ja. Jeg kan godt mærke allerede nu, det er noget med at sige de rigtige ord hele tiden. Du skal bukke. Hvad? Du skal bukke. Hvorfor? Der er ikke nogen herinde. Nej, men du skal starte bukke for fladen. Hvordan? Nå, det er for... Okay. Men hvorfor er det egentlig lige, man bukker for fladen? Det er for at vise respekt. For sådan klubben og... Okay. Jeg giver den lige dobbelt op med respekt her, fordi så kan det være, at jeg ikke skal kravle ud herfra. Det er tigeren, der symboliserer Shotokan. Det er kun striberne af den, fordi at striberne de symboliserer, at der er kraft, og at vi har lidt vildskab i os. Ja. Men så cirklen, den symboliserer, at vi godt kan kontrollere det. Så der er både sådan noget vildskab og styrke, og så er sådan noget kontrol og balance udenom. Det er meget fedt. Ja. Det har faktisk lidt med mad at gøre, faktisk. Ja. Det handler også om nogle gange, når jeg laver. Ja. Specielt hvis du er glad for sådan nogle stærke krydderier, så skal man også huske, at der skal være balance imellem det. Nu glæder jeg mig altså virkelig til at komme i gang og lære noget om karate. Sensei-rei!
kan jeg overhovedet finde ud af det her. Først op med benet, og så spark. Ja. Okay. Nu har jeg den. Du må ikke grine af mig. Det er med respekt, tror jeg. Men man kan se, at deres smilehuller sidder sådan helt op bag nakken lige nu. Most igennem på sin slag, så hun ramte mig eneste gang. Fuldstændig. Så hun er helt bare lige ind og røre. Helt kontrolleret. Det er virkelig sejt. Ja, det gik jo ikke så godt, måske. Nej. Det var sådan mellem, eller ja. Under. Nej, nej. Så hvis mellem er der, så var jeg det. Nej. Godt. Og vi håber, jeg er bedre til at lave mad så i morgen, ja. Når vi skal opfinde din ret. Jeps. Men jeg kunne godt, altså, godt mærke, det var ret fedt, den måde, I var sådan virkelig i balance og havde kontrol over jeres ting, men sådan med en kæmpe sådan indre styrke, sådan eksplosion. Ja. Det tror jeg godt, man kan tage med til maden på en eller anden måde. Ja. Tror jeg. Altså, man skal også have det japanske ind i maden. Det japanske er helt klart noget, jeg skal tage med. Ja, jeg går hjem og holder op med at blive forvirret, og så begynder jeg at tænke over mad. Så ses vi i morgen til noget køkkenchance. Ja. Okay? Tak for det, Emily. Hej. Vi ses. Jeg er så karateklar i dag. Nu skal det bare laves noget dejligt mad. Vi skal handle ind. Vi skal bare give den gas, så er det bare at komme afsted. Emily har brun bælte, så brun ris, brun bælte. Sådan der. Emily forstår åbenbart ikke peberfrugter. Noget ingefær i det japanske køkken, det er ret fint. Kyllingefars. Jeg ved, om det tæller sådan for fars, hun ikke kan lide. Nå, vi er nået til det japanske i hvert fald. Altså, nu var jeg rimelig forvirret over teknik i går, og der er altså rimelig meget teknik ved at spise med de her banditter her. Hvad så er jeg her? Det er altid godt. Store æg. Så er vi klar til at lave 100% Emilys karateret. Sådan der. Hej, Emily. Hej. Tak for i går. Selv tak. Sådan der. Prøv at se karate kick, ikke? Det giver de bedste knuckles. Der er ikke noget, der bailer, ikke? Det er bare bum. Det er ikke sådan en lille fesen en. Husk lige, vi skal lige bukke for mit flag. Rus, eller hvad man nu sagde. Man siger ingenting. Man siger ingenting, man bukker bare. Godt. Så, nå, nu ser jeg, om jeg kan lære dig noget i dag. Og vi skal jo opfinde 100% din ret. Din karateret. Din karateret. Sådan der var det. Sådan der. Ikke? Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Yes. Vi stopper med karatten og kan lave noget mad. Emily, vi skal have et forstykke på. Ja. Jeg har jo taget lidt med. Jeps. Nu må jeg se. Nu må jeg sige til det. Fordi at kylling, det var jo ikke så farligt, vel? Nej, det smager godt. Det smager godt? Ja. Du er holdt i kylling? Ja. Den er top. Jeps. Hvad så med den her slags kylling? Det har jeg ikke smagt. Du har ikke smagt kyllingen, fars? Nej. Da han tog kyllingen frem, der havde jeg valget mellem kylling i skiver og så kylling. Fars. Og så valgte jeg kyllingen fars, fordi at jeg ville gerne prøve noget nyt og se, om jeg kunne lide, og så kunne vi altid lave det andet bagefter. Den er jo lidt kedelig, som den er der, ikke? Ja, ja. Så man kan jo godt gøre det, sådan, at det smagte lidt mere japansk. Jeg tænker også det med, du sagde, men du kunne godt lide kage og gurkemeje, ja. Og sådan. Det er jo også stærke ting. Ja. Men hvis man finder ud af at bruge det rigtigt og finder balancen, ja. Så smager det jo fantastisk. Men spørgsmålet er lidt, det er jo lidt kedeligt at lave sådan nogle frikadeller. Og i Japan, når man går rundt i gaderne, der findes nogle gadekøkkener, og der bruger man rigtig meget det her yakitori. Som er sådan nogle spyd med forskellige ting på. Ofte med sådan noget kylling. Ja. Så jeg tænkte på, om vi skulle prøve sådan nogle spyd. Kyllingespyd. Det kan vi godt. Så har vi i hvert fald en lidt sjov japansk måde at servere det på. På den måde, ikke? Hvad synes du, det kunne være spændende at putte i? Den her. Måske noget chili. Noget chili, det var det, synes jeg også. Og så skal vi lige have de her korn ud. Ja. Så hvis du lige skærer den halv igennem. Et eller andet løg, vi kan putte i, måske. Hvad siger du til det? Nå, du kan ikke så godt lide løg, jo. De her, det er sådan noget forårsløg. Det smager ikke så meget som almindelig løg. Og hvis vi tager det øverste grønne her, ja.
så smager det sådan mere af pur løg, ja, end rigtig løg. Du siger stop. Putter en lille smule løg i, både fordi det er en meget fin farve, ikke? Yeah. Men det, altså, det der, det, vi skal ikke have den der stærke løgsmag, den synes jeg heller ikke er god. Nej. Men hvis vi kan få sådan en helt mild en, så er det sådan en meget god sådan krødret smag til kødet, tror jeg. Ja. Hvad med hvidløg? Kan du lide det? Det havde jeg det ikke så slemt med som andet løg. Løg er farligere. Ja. Så tager vi en, igen. Skal jeg lige af, hvor meget det der, det er stort et, det der. Skal jeg af, hvor meget du synes, vi skal have i? Sådan der. Den der? Perfekt. Ja. Og hvad med ingefær? Det har jeg ikke smag for. Har du ikke? Prøv at duft. Så hvis vi hvis jeg lige viser dig, hvordan vi hakker alle tingene. Ja. Og så rører. Og så prøver vi at stege en. Ja. Og så smager vi på det. Ja. Og så må vi se, om det går. Ja. Er du med på den? Ja. Cool. Lad os komme i gang. Så prøver vi lige at stege en portion af her. Ja. Hvor mange er det egentlig, vi skal lave mad til i dag? Det ved jeg ikke. Det er hele holdet, ikke? Der kommer i dag. Det tror jeg. Det er 15. Ja. Jeg bliver travlt. Det var også vigtigt det der med, at når det er med kylling, så skal det være en husk, at det skal være gennemstegt, ikke? Yep. Se. Den er helt gylden og sprøde. Det var de første forsøg med kyllingedeller. Dem skal vi lige smage på og have godkendt. Sensei. Er det ikke det, det hedder? Den, der bestemmer? Jo. Det er køkken-sensei i dag. Det er Emily. Ja. Ej, hvor den flot, hva'? Ja. Man kan bare lige se alle elementerne. Lidt chili og... Man kan se, de bliver skåret over. Ja, det er rigtigt. Jeg tænker på, vi kan jo give den alt mulig dressing og døbelse. Ja. Men nu smager vi den bare, som den er. Ja. Så vi finder ud af, om den personligt brænder der. For at se, om der er noget god smag i, ikke? 3, 2, 1. Hvordan siger man 1, 2, 3 på japansk? Ich ni song. Ich ni song. Mm. Det smager godt. Ja. Lige før at vi har skulle smage vores kyllingefrikadeller, så tænkte jeg, og sådan. Men så, det smagte rigtig godt, så det var jeg pænt overrasket over. Der ligger også nogle heroppe. Sådan nogle røde nogle. Ja. Yeah. Det går man til at pøve frugten frem og lægger den på bordet, og der tænker jeg, nej. Fordi at, jeg synes, ja, og hvad skal vi nu lave med det? Og sådan. Men han havde snakket med en marinade, så jeg tænkte nok, at det var et eller andet der. Jeg kan ikke helt huske, hvad der var med pøve frugt. Hvad var det nu? Det var noget med, det var det stødsretten, ikke? Jo. Og hvad var det, der var galt med dem? Jeg synes, de er bedre. Men jeg kan godt tænke mig at lige prøve at udfordre lidt. Okay. Er det sådan, du er ikke rigtig forvirret, du er mere nervøs? Nej, ja. Jeg var ligesom mig før kamp i går, så var jeg var både forvirret og nervøs. Så hvis vi kan prøve det, og så kan vi i bund og grund, kan vi bare lave, hvis det ikke er godt, så laver vi bare marinaden på en anden måde. Vi skal til at brænde dem, og det lyder fjollet, jeg ved det godt. Når så alt skinnet er brændt, så har man også fået karamelliseret alt sukkeren. Der er faktisk sukker i det med, at det lyder mærkeligt, men det er der. Og det, når man karamelliserer sukker, så smager det mere af sukker. Ja. Så vi får alt det bitre skin af, for det bliver brændt af, og vi piller det af. Yes. Og så er der kun kød tilbage, som er dejligt sødt. Og så tænker jeg lidt, at vi laver en marinade på det, hvor du sådan bare derfra putter alt det, du godt kan lide. Godt. Så, ja. Nu er det blevet brændt godt af. Ned i en pose. Yep. Så lukker man den lige til. Så begynder det sådan at dampe herinde. Ja. Det gør sådan, at huden, ligesom, eller huden skinnet, det damper af dem her. Ja. Så lægger vi lige der. Så skal den ligge der et par minutter og dampe af. Så kan man pille det. Så kommer vi ind til kødet. Prøv at se, hvor flot den er blevet, hva'? Ja. Helt fint og knaldrød, ikke? Jo. Så er det bare spørgsmål, hvor meget vi skal putte i, jo. Yeah. Må jeg smage på den? Nå, det er måske en meget god idé. Ja. Yeah. Den skulle gerne være blevet lidt sødere, og den skulle gerne være blevet en lille smule stærkere, faktisk. Også. Den smager okay. Det der bitre, rigtig bitre peberfrugt, det er væk, synes jeg. Altså, synes jeg. Ja. Det ved jeg, om du synes. Ja. Mens jeg finder blenderen, skal du stå og tænke over, hvad vil jeg gerne have med min marinade? Hvad vil jeg gerne have med min marinade? Okay. Tænk lige din marinade-serie igennem, så finder jeg lige en blender. Hvor meget må vi putte i? De to? Ja. Og så er spørgsmålet, der mere skal i? Honning. Honning? Det er meget godt at få noget søde med de her marinader. Noget lime. God idé. Lidt syrlighed. Yep. Det var sådan en fine citrusduft. Hvad mere? Har du tænkt på mere?
Måske lidt soja. Soja, det er i hvert fald meget japansk, ikke? Ja. Det bliver altså brugt rigtig meget. Jeg tror, vi prøver at blende det her, og så lige smage på, om det kan være en god sådan dressing-agtig ting til det her. Fedt. Woo! Yeah, we are blending stuff. Ja, bare max gas. Det var fedt. Vi har vores yakitori, og så har vi en sindssygt god marinade, som vi lige kan få ud over, når vi skal varme den, så lige sådan klistrer fast på. Det spiser man jo ikke med kniv og gaffel, eller? Nej, det spiser man med pinde. Den. Masser af spisepinde. Ja. Spørgsmålet er bare lidt, om hele holdet kan finde ud af at bruge dem her. Det ved jeg ikke. Nej, vel? Nej. Jeg tænker, måske vi skal ud og prøve at teste lidt. Ja. Hej, brødre. Hej. Er I klar til en lille test? Ja. Ja. Sådan. Det her er den store pindetest, hvor vi skal finde ud af, om I er seje nok til at spise rigtig japansk. Vær så god. Jamen. Vær så god. Det er ikke helt tilfældigt, det ligger her. Det her er de fem smage, der findes, man kan smage. Der er noget bittert. Det er mørk chokolade. Der er noget sødt. Det er lidt fersken med honning. Der er noget surt. Det er nogle syltede agurker. Og så noget salt. Det er en ris, som er vendt med soja. Og så er der umami herover, som er den femte smag. Den japanske smag, om man så må sige. Som er den her smag. Det er faktisk en smag, som blander alle de andre, eller får de alle de andre til at blive endnu bedre, når man bruger den i mad. Det er sådan nogle modne tomater. Er næbet klar? Okay, jeg tager lige tid. Hvad var det, man havde inden sådan en kamp, når man spilte sådan en karatekamp? Var det en halvanden minut. Ja, så det får I også. Parat. Start. Nej, der er nogle af emnerne, der er lidt svære. Wow. Det er god. Hvem har været på chokoladen? Er jeg der været på? Jeg er lige lidt endnu, Nej, der er jeg cirka, der er 30 sekunder. Ja, yep, det er lige færdig. Du er færdig. Det var du kun her lige. Jeg var god. Åh, der er 15 sekunder. Sådan, yes, det er, ja, vi nåede det. Perfekt. Jamen, jeg vil jo faktisk sige, at I bestod testen. Hvad siger du, Emily? Det var da okay. Der var lidt startproblemer. Tak for hjælpen. I har godkendt det i pindetesten. Hej. Kan jeg noget til jo? Ja. Og jeg ved ikke rigtigt, hvad vi skal finde på. Altså, man kunne godt lave det der ris på panden. Ja, det var ret sådan japansk ting, faktisk. Ja. Og jeg stod faktisk nede og skulle køre ind, og jeg tænkte, brun bælte. Brun ris. Det er jo det sundeste ris, man kan spise. Fordi så er alt det gode ikke poleret af. Alle vitaminerne og alt det her, det er stadig i dem. Så synes jeg, vi skulle prøve sådan at spice risene lidt op, når vi koger dem. Mm. For man kan allerede, mens man koger dem, kan man allerede begynde at putte smag ind i risene. Så lad os sætte det over med lidt, nogle smage, du synes kunne være sjovere at putte i. Yep. Der plopper du bare ned i. Ja, man skal huske, når man er i køkkenet en gang imellem, så skal det bare være sådan lidt ude af kontrol. Ja. Lidt det modsatte af karate. Ja. Så skal det bare være sådan lidt man lige. Og så hvis det ikke smager sådan helt perfekt, så siger man bare, hey, det er fik, fordi I forstår bare ikke maden. Så hvis vi nu koger nogle ris, og så laver vi, simpelthen din risret til. Kan du også selv finde ud af at lave den på panden og sådan noget der? Ja, så skal jeg ikke. Så kan jeg holde fri. Ja. Fedt, det var hyggeligt med jer. Jeg går lige ned i kælderen. Vi har fundet på at tage en af mine yndlingsretter og så give den et japansk twist, som er en risret på panden, og så har vi bare puttet en masse grøntsager og nogle koriander i, og så noget æg. Okay, skal jeg hælde op? Yep. Os, sensei. Du kunne godt stå i en japansk gadekøkken lige at styre panderne. Og... Måske. Det ser vildt sejt ud. Hvem har lært dig den her ret? Har du selv fundet den? Jeg har min far. Har din far lært den? Og han lærte den af sin mor. Ja. Sejt. Skal vi ikke smage på det der? Jo. Jeg finder lige et par gafler. Ja. Jeg tør ikke endnu. Nå, det var godt. Det er simpelthen så sejt. Bum, 5 minutter. Så var der bare risret. Jam, jam. Er det godt, det er? Mm. Det der, og vores sticks, og vores marinade. Ja. Det er retten? Ja. Ej, det ser så hyggeligt ud, hva'? Jeps.
Ja. Sådan der. Ja, okay, den var ikke så flydende. Ja, nej, man kan lave nogle fine prikker med den. Prik, prik. Det er altså en sej ret, det der. Ta-da. Det synes jeg. Så skal vi lige finde på det navn der, Emily. Ja. Hvad, har du tænkt over noget? Altså, der var det der spark, jeg sparkede dig i hovedet med i går. Nej! Jamen! Altså, navnet på min 100% egenret, det er Moroskidi, fordi at i går, der sparkede jeg gården i hovedet, og det var et Moroskidi spark, og så tænkte jeg, det kunne være rigtig sjovt. Moroskidi? Ja. Er det rigtigt? Ja. Prøv lige at sige det igen, så du siger det sådan rigtigt. Moroskidi. Moroskidi. Sådan der. Emilys Moroskidi. Karateret. Os. Sådan der. Os. Hej alle sammen. Hej. Tak for en super god træning i går. Emily og jeg har lavet 100% hendes karateret til jer nu her, som vi skal smage. Og hvad er den hedder? Moroskidi. Det er det, den hedder. Kan ikke lide. Hvad var det, det betød? Ja, det var det. Yes, det var det spark. Yes, det kan jeg godt huske nu. Godt. Det er yakitori-spyd, som er fra det japanske gadekøkken. Mm. Og så nogle stegteri, som jeg nogle gange laver derhjemme, som vi har givet et japansk twist. Som er blevet herregode. Og vi har lavet en lille test og fundet ud af, at I er vildt gode til at spise med pinde. Så I skal lige brække den fra hinanden her, men del dem lige ud. Så tror jeg, at vi er klar. Værsgo. Så. Værsgo, pis. Smager godt. Det er godt. Stærkt. Ja. Alle sammen, tak fordi jeg og Emily måtte lave mad til jer. Emily, det var for sej. Det er en fed... Det er nok, ja, det er nok en hel dag, man bliver altså løbet med det. Nå, det er en fed ret, vi har lavet. Det kan man jo se, alle spiser den. Ja. Så kan I have det rigtig godt alle sammen? Jeg bruger lige lidt random, så jeg har dækket ind. Super, jeg løber. Kan I have det godt alle sammen? Okay, alle sammen. Nu synes jeg, at vi skal give Emily en stor hånd for hendes mad.